og bide os. Det gør det ikke. Skal jeg gå ind og fange en? Prøv lige at kalde på den. Rap! Nej, ikke. Skal vi tage nogen af, og så hvad heller det slagter? Ja, lad os gøre det. Ellers gør det. Bandit. Skal vi fange en, Ja, og så tage med hjem, ja, og så spise? ja. Det gør du ikke. Jeg gider ikke spise det. Nej, det kan jeg godt Men jeg forstå. vil godt tage en med hjem og bruge som kæledyr. Kæledyr. Det skal vi lade være. Det er ulovligt. Det må man ikke. Men det er sød, ikke? Hvorfor må man endelig ikke fodre dem? Men fordi det tiltrækker, hvad heller det er rotter. Så når vi fodrer dem, så kommer rotterne og spiser deres mad og bider dem. Nemlig. Så det skal man lade være. De kan selv finde mad. De behøver vi ikke at hjælpe. Det kan de sagtens. Det klarer de godt. Ikke? Men Anna. vi kan godt prøve det. Ikke også, Anna? Skal jeg gå hen og snappe en? Snap